Hos New Hair Team ved vi, at det er en tillidssag at købe paryk. Når du skal købe en paryk eller de nye hår, som vi plejer at sige, sørger vi for, at det foregår i trygge rammer. I salonen har vi indrettet et særligt lokale, hvor vi kan sidde i fred og ro og prøve parykkerne. Vi har også mulighed for, at du kan komme uden for åbningstid, eller at vi kan komme på hjemmebesøg hos dig. Ved vores første møde vil jeg ud fra dine ønsker og behov spore mig ind på, hvilken paryk som passer godt til dig. Vi sætter altid god tid af, så du har lidt frirum, du skal bruge, når du skal vælge dit nye hår. Gennem tiden har jeg udviklet en metode, som sikrer, at vores kunder går ud af døren og har truffet det rigtige valg. Jeg er meget taknemmelig over at kunne gøre en positiv forskel for mennesker, som står i en svær situation i livet. Som for eksempel min kunde Erika, der skriver sådan her til mig. Jeg føler mig i særdeles gode hænder hos New Hair Team. Jeg blev inviteret ind i salonen til afprøvning af forskellige parykker, som Sanne har bestilt hjem særligt til mig, og jeg må tage pårørende og veninder med til at give deres mening. Det er simpelthen utroligt, hvordan Sanne nærmest vil gøre alt for, at man føler sig godt tilpas med, hvordan man ser ud i håret. For det er jo helt afgørende for, hvordan man føler sig som person. Sanne har gjort en kæmpe forskel i mit liv. New Hair Team. Vi skaber trygge rammer for dig, når du skal købe paryk. Kig ind på Ansgargade 22 i Odense C, eller ring på 66 17 80 60.